Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg håber I vil følge med. Der sker jo meget her i stallen for det sidste. Jeg tror sidste gang vi så, der var der ikke engang lys i stallen. Prøv lige at se her. Og vi har noget her. Det tror jeg ikke man så godt kan se, for der er meget lyst herinde nu. Ja, men det er skide godt. Jeg tror det blæser her rent faktisk. Vi har murer der er i gang med arbejde her. Vi mangler en væg, ja. Nå. Jeg lovede en foderrutine, så den kommer her. Sådan en vaskeægte foderrutine, fordi at ponyen de er kommet over på det foder, vi har købt. Som jeg nævnte i sidste video. Undtagen lige et af foderne, men det er fordi vi havde så meget tilbage, og så vi skal lige bruge resten op, før vi åbner for det nye. Så det de egentlig bare sagde, de spiser, det er Horslux fiberpellets, og det får Dress og Miro egentlig bare. De får det en gang dagligt. Og de får bare sådan en her. Og så skal det opblødes i vand. Dress hun får det hver dag, og Miro han får det, når han har reddet sådan lidt ligesom mash, men det er fiberpellets, så det er egentlig for, at de skal tage på. Og når de har spist resten af det, vi har, så skal de vendes over på Pavo Fiber Beats, eller hvad de hedder. Jeg kan lige sætte et billede ind. Ja. Men de skal lige spise det her færdigt, fordi det er lidt dumt at åbne for noget nyt, hvis vi allerede har noget. Men ja. Divi og Miro, de får morgen og aften Pavo All Sport. Og det ser egentlig bare sådan her ud. Kan man se det? Sådan her ud. Miro han får sådan her af det. Ja, jeg kan ikke lige huske, hvor meget det er, men jeg har altså været der en gang, og det her, det passer ikke, det der står på den. Ja. Og Divi får lidt mindre. Hun får sådan her cirka, og det er jo fordi, hun er 2 år, hun laver ikke noget, men hun skal have noget voks på, så ja. Anemone og Check, de får Pavo Condition. Det ligner næsten Pavo All Sport, men det er lidt anderledes. Og det er fordi, at de mangler ikke noget huld på kroppen, eller noget som helst, eller noget energi. De trives fint på det her. Men Check han får cirka sådan her er det. Ja. Og Anemone hun får sådan her er det. Det får de egentlig bare hver morgen det her, og så om aftenen så får Check nogle tilskud i hans foder. Og det vil jeg lige vise jer, fordi de har fået morgenmad, så jeg er i gang med at lave aftensmad til dem. Check han har det med at tage på skoene, så han får B-vitamin. Og så får han rigtig hernede, så får han biotin. Så det drysser vi bare lidt ned i her, og så får han noget B-vitamin. Og Dress hun får sådan noget her fra Pavo, fordi at hun har haft mavesår. Det spiser hun egentlig bare sådan en stor en af morgen og aften, og det er sådan en mysli-blanding. Det ved jeg ikke, om den lige gider fokusere på, men det er sådan en mysli-blanding her. Ja. Og det er sådan cirka det, de spiser. Og man kan godt se, at det varierer lidt fra hest til hest, hvad de får, og de får lidt forskellige foder, og så får de også mash, når de har reddet. Bare helt normal mash, det er lige den bedste på dagen, vi lige køber. Det er ikke lige det, jeg sådan tænker mest over. Bortset fra, at Dress hun må ikke få noget med for højt sukker og stivelse i. Så ja. Og som I nok kan se, så har jeg ikke noget fint og fancy foderrum her. Det er egentlig bare i den ene ende af stallen, hvor jeg har sådan et rodehjørne med alt mit foder i, så det er ikke noget fancy. Vi får lavet foderrum og sadelrum og sådan noget en gang næste år, tænker jeg, og det glæder jeg mig til. Men mit foder, det har egentlig bare været sådan her, lige siden vi flyttede ind, bare her i den ene ende af den lave stald. Ja. Og det fungerer meget fint, og det hele er ikke kun bøtter og kun, hvad hedder sådan noget, tønder og sådan noget, for at der ikke går mus eller noget som helst i det. Men det bliver opbevaret tørt og godt her, så det er så fint. Og man behøver ikke, jeg ved godt, at noget af min stald, det er fancy og sådan noget, man behøver virkelig ikke at have noget fancy for at have hest. Altså, jeg ved ikke,
om jeg lige skal... Jeg har foder til dig her, og der er masse i den der, og foder her, og så har vi mere foder her, og så har vi alle mine tilskud. De står bare her. Jeg skal have ryddet op i det. Det kan jeg godt se. Ja, og så har vi mere foder her, og mere tilskud, og flere bøtter, jeg engang har brugt til at blande i og sådan noget. Det trænger til en oprydning af rengøring, men alt foder det er opbevaret godt og tørt, og der er ikke noget, der er for gammelt eller noget i den dur. Så hestene de lever fint på det. Det er bare for sådan, alt behøver ikke at være helt vildt fancy. Jeg kan jo godt vise, at jeg roder, og jeg er god til at rode. Jeg prøver at blive bedre med det, ja. Så er det egentlig bare blandet hernede til i aften, og så propper jeg det bare hernede med den her låg på, og så står det bare her og venter til i aftenbordet. Så det er deres foder, og så får de selvfølgelig at wrap, så meget wrap, som de kan spise. Dress, hun har wrap 24/7, fordi hun har haft mavesår. Det er meget vigtigt for mig, og for de andre, de ikke skal få lignende sygdomme nogensinde, fordi de kan godt få det, hvis det er, at de ikke får det rigtige mad og sådan noget. Så har de også bare altid wrap. Og dem, der spiser det hele i en mundfuld, så der ikke er nok til hele natten, der gør jeg noget smart. En som Check her, han kan ikke tåle for meget wrap, fordi så bliver han smelt og fed. Så vi har sådan nogle her, vi plejer at proppe det i, og så er det egentlig meget fint, men Check han spiser det så hurtigt. Så jeg har sådan et hønnet her, som jeg fylder op og propper hernede i og binder fast. Og så tager det længere tid for mig at spise, og som man kan se, så har han ikke spist helt op. Det ligger lidt ud over det hele her. Så det virker meget godt, og det tager længere tid for dem at spise, og så holder det til hele tiden, så de altid har noget at spise. Ude på folden, der har Miro, Divi og Dress, de går på samme fold, og de har adgang til en wrapballe. Ja, jeg kan sætte et billede ind her. Og så de andre, de får wrap ude på folden, som jeg måler det ikke af, men de får bare en bunke, og så kan man sådan tilpasse, om de skal have mere eller mindre. Ja. Det skal lige siges, jeg er ikke foderekspert, jeg gør bare, hvad der virker bedst hos os. Så ja, og så vi kan se inde ved Dress, så spiser hun aldrig op. Hun ruder helt vildt med sit wrap. Men det synes jeg er rarest, fordi så ved jeg, at hun har haft mad hele natten. Men nu skal jeg til at bokse, og det vil jeg skåne jer for os. Det her det er Saras gamle boks, og den skal fyldes op igen. Så er jeg done. Træpillerne, de skal lige suge. Det var de virkelig lort til. Det er nogle nye træpiller, vi har købt. Jeg ved ikke lige. De har der stået og trukket i vand, men det er som om, jeg tror bare, de har brug for længere tid. Ja. Yeah. Og jeg har gjort vandkammen ren, og jeg har gjort fodtråd ren. Det blev verdens korteste video, tror jeg næsten. Jeg ved ikke engang, om jeg har tænkt mig at poste den her. Mit kamera, det har sgu ikke noget strøm. Nej. Så det her, det blev en foderrutine, og så har vi lige en cliffhanger, fordi... Hvorfor var det egentlig lige, jeg skulle gøre boks klar? Det kan man jo så gå og tænke over og skrive en kommentar om, hvad I tror. Ja. Og hvis I vil finde ud af det hurtigst muligt, så kan I altid gå ind og kigge på min Instagram, for der opdaterer jeg så noget mere end herinde. Og så ses vi bare i min næste video.